første 2 vers, der synger vi, og 3. vers, der fløjter vi. Jeg kan se, I glæder jer. For nu er det nu. Jeg ved, baby, hvis du sagde ja. Lige nu. Kunne det ende med, du vil blive min fru. Jeg bliver lykkelig, hvis du siger det lige nu. Konen, der kommer hjem til manden, efter hun har været til læge. Og så siger manden så derhjemme til konen, nå, hvad sagde han så til hængerøven? Så kigger konen på manden, så siger han, ved du hvad, skat, vi taler slet ikke om dig, du. Go! Let's go! Let's go! Det er i dag et solskinsvejr og Sønderborg, så er du nær. Så på vej her til i dag, så ringer en af mine venner, så siger han så, ved du hvad, jeg vil simpelthen skilles. Min kone, hun har ikke talt til mig i 3 måneder. I 3 måneder har min kone ikke talt til mig. Så siger jeg til ham, ved du hvad, det skal du overveje meget nøje, det der, du skal. Den slags koner hænger sgu ikke på træerne, du. Det er meget fedt. Jeg føler dig om det. Den er god. Jeg går mig mere end 2. Og det gjorde jeg altså.